Jeg holder rigtig meget af at lave transformationer, fordi der er noget i forvejen. Altså, der er en klump ler, du kan gå i gang med at forme på i virkeligheden. Og det, at der findes noget i forvejen, sætter en ramme, sætter jo også fantasien i gang. Hvad kan vi gøre her med vandtårnet? Det er fantastisk at forestille sig bare, hvad gør man med et tårn, som står der midt imellem tre motorveje. Og man kan sige, når der er den der ramme i forvejen, eller struktur eller skelet, så er muligheden for virkelig at vende det hele på hovedet til stede næsten i højere grad, end hvis man skal starte fra bunden. Så jeg meget, har været meget og er meget glad for at lave transformationer af bygninger, som har en eller anden kvalitet, eller hvor jeg i hvert fald har mulighed for at skabe en kvalitet. Vandtårnet i Jægersborg var et enormt sjovt projekt. Det var meget låst i programmet. Ungdomsboliger og en fritidsklub. Men det, der var sjovt i det projekt, var at få i den her struktur og få skabt et minimalt rum for et ung menneske, som på en værdig måde. Altså skabe en værdig hverdag i 28 kvadratmeter rum. Altså den, hvad skal man sige, minimalboligen er jo også enormt interessant. Hvad skal der til? Ikke for, at du kan spise og sove og gå i bad, men hvad skal der til, for du kan have et godt liv på 10 kvadratmeter? Hvad drømmer du om? Hvad drømmer du om at se i himlen? Og drømmer du om at sidde udenfor? Drømmer du om at kunne se ud af vinduet, når du tænker eller arbejder? Så den skal man sige, kobling imellem basale behov, funktionelle behov og følelsesmæssige mentale behov, synes jeg er vanvittigt vigtigt, og det er sådan set det hele handler om. Munkegaard Skolen i Gentofte, som er lavet af Arne Jakobsen, og fantastisk og også humanistisk udsagn om skolelivet. Altså om klasserummet som næsten sådan et familierum, hvor man deler en have med en anden klasse, og hele den forestilling, som Arne Jakobsen bringer med ind med Munkegaard Skolen, er jo en helt ny forestilling om at være barn og om at gå i skole og lære. Og hvor man før jo stablede børn oven på hinanden og i klasserum, så her var der altså en forståelse for børns behov for en form for hjemlighed og en lille skala osv. Så det er et mesterværk, fantastisk bygning, og den respekt, vi gik ind med, da vi skulle bygge den om og sikre, at man kunne arbejde med nye læringsmetoder, som var meget svært i sådan en lidt rigid, gentagende struktur. Der var behov for nogle andre typer af rumligheder end de her klasserum, som Arne Jakobsen havde skabt i sin skole fra 50'erne. Altså, filosofien var egentlig, at der er ingen grund til at lave det om, som Arne Jakobsen har lavet, fordi det er fantastisk fine rum. De er meget generelle, de kan bruges til mange forskellige ting, men vi er nødt til at lave et supplement. Nogle nye typer af rum, som kan supplere Arne Jakobsens fine rum. Så det udgangspunkt gik vi ind med, og så lavede vi en bygning under jorden, som kunne skabe nogle helt andre rumlige sammenhæng, og som kunne facilitere det, som Arne Jakobsens skole ikke kunne facilitere. Så det, der måske er vigtigt, når man arbejder med transformation, det er jo at også at have en forståelse for de her paralleliteter. Altså, at alting behøver ikke at laves om, men hvis man skaber nogle andre typer rum, så er det, der var, pludselig meget bedre, fordi så får det lov at være det, der er.